Hei. I denne episode er jeg på skolen og filmer. Så denne gang er Victor med. Hej. Så det bliver meget sjovt. Og jeg kommer tilbage på Skype. Ja, det gør han. Så laver vi nogle videoer. Mario, Minecraft, skorstøj, videoer. Og fodbold. Hvad? Fodbold. Ja, fodboldvideo. Håber jeg godt, I kan lide den. Og den nye video, jeg lavede, det er, jeg teamer kun med en. Altså en anden, jeg ikke ved, hvem er. Jeg teamer bare med en, men der var vi til desværre ikke med. Det var så særligt. Ja, men ja. Oh, den her. Ja, kom an. Åh, nej. Du falder bare over alt, hvad? Men det her, det bliver bare en lille bil op, hvor jeg bare lige fortæller, at vi så kommer tilbage. Ja. Og så bliver det egentlig bare en meget sjov video. Det er det sådan en skole. Vi ses! Ja, vi ses. Så vi ses!